historien den foregår dengang, da der var naturånder til. Men man snakkede om, at træerne havde deres væsen. Skovene havde deres væsen. Havet havde sit væsen. Floderne sit væsen. Og ligesom vi her snakkede om elver. Kender I elverpiger? Er der nogen af jer, der ved, hvordan man kan genkende en elverpige? Siger du? Jo, der er lidt med ørerne. Og hvad mere? Øjnene? Ja. Hvem var Liriope? Hvad? Dig? Narcissus mor. Det er rigtigt. Og hun var en kildenymfe. En kildenymfe, det er en, der har kildens væsen. Så hun var mild og frisk og klar og smuk. Usædvanligt lækker, faktisk. Og det var der mange, der synes. Og det synes flodguden Kephisos også. Han var vild med Liriope. Og når han så hende nede ved floden, så svulmede han op og lod vandet skvulpe op imod hende, for at gøre indtryk på hende, for at lokke hende til sig. Men Liriope, hun synes, at Kephisos var grov og voldsom. Og hun afviste ham gang på gang. Men til sidst, så kunne Kephisos ikke styre sig. Og en dag hun var ved floden, så tog han hende og sugede hende ud i floden. Og virvlede hende rundt og tumlede hende. Liriope. Hun troede, hun skulle dø. Hun troede, at hun skulle blive et med Kephisos. Og så skyllede han hende op på bredden, og der lå hun, mens Kephisos trak sig tilbage og forsvandt. Og ham så man aldrig igen. Eller hun så ham i hvert fald ikke. Da Liriope kom så lidt og kom på benene og trak sig tilbage til sin kilde, kunne hun mærke, at der var sket noget. Noget havde forandret sig i hende. Og tiden efter kunne hun mærke det. Det var begyndt at rumle i hendes underliv. Hun var blevet gravid. Og snart begyndte hendes mave også at vokse. Ja, først så gik hun med det med sig selv. Men snart så kunne hun ikke skjule det for de andre nymfer. Og hendes mave voksede og voksede. Men altså, det gjorde hende jo ikke mindre smuk. Vel? Bum, bum. Det struttede på hende i alle retninger. Jeg har ikke lagt mærke til det på gravide. Men maven voksede og voksede og voksede og voksede og voksede! Nej, hvor er du smuk. Hvor vildt. Så nogen plejer at være fedtet og krøllet og sådan noget, men ham her, han var usædvanligt lækker. Lige fra start. Skat, du er min. Du skal Er det ikke lækker? Er han ikke lækker? Han er. Men Liriope, hun vidste godt, hvor længe hun selv skulle leve. Hun skulle leve lige så længe, som hendes kilde flød. Det kunne være flere hundrede år. Ja, måske tusindvis af år. Men hvad nu med drengen her? Med sådan en start. Hun bestemte sig for at opsøge Teiresias. Ja. Hvem er det lige Teiresias er? Det ved du, hvad? Spåmanden. Ja. Og hvad kan han mere end at spå? Eller hvad vil det sige at spå? Hvad siger du? Han gør så... Han forudser.
Han laver forbandelse. Nej, hvad sagde du? Han laver troldting. Nu fortæller du, hvad han skal sige om lidt. Det er godt. Det kommer. Det skal nok komme. Men det er rigtigt. Theresias, han er spåmand. Han er en slags troldmand. Han kan se ind i fremtiden. Men har han altid kunnet det? Nej, jo. Han har altid haft lyst til at kunne det. Så fra han var helt dreng, der opsøgte han alle spørgsmål og søgte svar. Han kiggede ind i alle verdener, han kunne komme til. Og folk blev lidt trætte af ham, fordi han altid spurgte, så han endte også med at gå rundt for sig selv og kigge ind i alt. Og da han var blevet en ung mand, så kom han en dag gående hen ad en sti, og der så han 2 slanger, som parrede sig. Jo, de lå der på stien og parrede sig. Det havde han aldrig set før. Han stod længe og betragtede. Men så fik han en idé. Han tog sin kniv. Så gik han hen og huggede hovedet af hundslangen. Og bum, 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 bum. Blev han selv til en kvinde. Jamen. Nå. Er det sådan at være kvinde? Det er slet ikke så tosset. Vel, Pia? Nej, det er da meget dejligt. Nå ja. Nej, det er sådan, det føles. Hvorfor ikke sagt det? Theresias oplevede alt, hvad han kunne. Og han indså, hvordan det var at være kvinde. Og han var kvinde i 7-8 år. Da han kom gående hen ad en sti, og der fik han øje på 2 slanger, som pegede sig igen. Hvad skulle det betyde? Han stod længere og betragtede akten. Så tog han sin kniv, og så gik han hen og skar hovedet af handslangen. Og buff, bluff, bluff, bluff. Så var han mand igen. Haha! Sådan. Nu forstår jeg. Det var da interessant. Det må jeg nok sige. Nej, I kender godt Zeus, gør I ikke? Jo. Så ved jeg også, at Zeus han er chefen. Altså gudernes chef. Han er ligesom gudernes konge. Og ved I så, hvad Zeus' kone hedder? Jo, det ved du. Hera, det er rigtigt. Hera. Og hun er gudernes dronning. Altså, det er jo ikke underligt. Hun er jo gift med Zeus, som faktisk også er hendes bror. Ja. Ja, altså, det er en lille smule akavet, det ved jeg godt. Men sådan er det bare. Men nu er det sådan med Zeus. Han elsker kvinder. Han er helt vild med kvinder, og han kan finde på at tage rundt og jage nymfer i skoven eller i bjergene og gøre indtryk på dem og se, hvor langt han kan gå. Og nogle gange kan han gå hele vejen, og så kan det ende med våde. Men hvordan? Hey, hallo. Det er her, det sker. I må gerne kigge. I behøver ikke sige det, okay? For Hera. Hvordan tror du lige, Hera har det med at søvsjære kvinder? Dårligt? Ja, det er ikke ordet. Hun bliver mega jaloux. Jamen, hvordan er det? Hvordan tror du, det er, når han kommer hjem der glad og strålende, og hun aner ikke, hvad han har lavet, men han er bare i godt humør og synger. Og han skulle have været hjemme og hygge sig med hende. Så er det, hun bliver muggen. Og en dag, så kom de op og snakke lidt om, jamen, hvorfor han egentlig var så glad. Nå, men det er bare fordi, jeg får noget godt ud af at komme lidt ud og se mig omkring, siger Zeus. Se dig omkring. Altså, du kan også røre mig lidt. Jo, jeg kan også godt lide det. Jeg får også noget ud af det. Nå ja, selvfølgelig gør du det. Det er da klart, siger Zeus. Og nå ja, tak. Og så kom de faktisk til at diskutere, hvem der får mest ud af at blive rørt. Manden eller kvinden? Manden. Nej, kvinden, sagde de. Nej, manden.
Nej, kvinden. Nej, manden. Nej, kvinden. Jamen, jeg sagde, hold nu op, mand! Det er sgu da forvirrende! Og hvis man bliver ved på den måde, så kan man risikere at blive uvenner. Og op, sagde her. Rolig. Vi må have lidt hjælp. Ikke også? Men jeg ved, hvem der kunne hjælpe os. Ja! Teiresias, han har både været mand og kvinde. Han må vide besked. Så Heros sendte bud efter Teiresias. Og Teiresias, han kom op på Olympen og fik spørgsmålet om hvem der fik mest ud af det. Manden eller kvinden. Og Teiresias, han tænkte sig godt om. Og så sagde han, efter min bedste erfaring og overbevisning, så får kvinden 9 gange så meget ud af det som manden. Sagde Zeus. Hørte du det? Så er det da klart, at jeg må ud og have lidt ekstra. Hvad siger du? Hvorfor står du og siger sådan noget til nu, hvordan det går? Men altså, hey, du har set lidt for meget, Teiresias, sagde Hera. Bum! Bum! Og så gjorde Hera Teiresias blink. Nej, Hera altså. Ej, det må du sgu undskylde. Hera, det er lidt for voldsomt, det der. Når man altså du kan da ikke behandle gæsterne på den måde. Nej, altså, det må du undskylde. Altså, nogle gange, så kan hun godt være lidt reagerende. Hera, sig nu. Nej, hør her, Teiresias. Jeg giver dig evnen til at høre fuglenes tale. Ja, så du kan få besked om, hvad der foregår i verden. Så får du evnen til at se ind i fremtiden. Ja, og her, tag den her stok. Følg den. Den vil vise dig vej. Ja, så du vil gå ind i alt muligt og falde og slå dig. Ja, altså Hera, skal vi ikke slutte fred? Liriope bar Narcissus til Teiresias for at få besked om, hvor længe han skulle leve. Og Teiresias, han lyttede til fuglenes tale og så ind i fremtiden og sagde, jo, hvis han ikke lærer sig selv at kende, ja, så skal han leve længe. Først forstod Liriope det ikke. Det var først senere, det gik op for hende, hvad Teiresias havde ment. Narcissus, han voksede op, og han var ufattelig smuk. Alle, der så ham, kunne ikke lade være med at sige det. Og de gav ham alt muligt, fordi han så sød ud, og Narcissus, han nød bare, han elskede at få ting, og han tog til sig, men han havde ligesom svært ved at give noget igen. Når han kiggede på folk, så var det som om, at han ikke så dem i øjnene, men et eller andet sted midt imellem. En smuk. Det var han. Men hvad Narcissus udviklede sig til, da han begyndte at blive dreng og sådan, det kan jeg ikke fortælle jer her. Så nu skal I lige så stille rejse jer til liggeunderlagene med, og alle jeres ting, og så går vi den her vej. Velkommen til den anden scene i historien om Narcissus og Echo. Narcissus, han voksede så større, og de andre børn omkring ham, de gjorde, hvad børn gør, når man bliver lidt større, og drengene og pigerne er sammen og opdager hinanden. Og når det er rart at få et kys af far og mor, så er det måske, kunne det så også være sjovt at få et kys af en dreng eller en pige, eller hvad? Eller hvad? Eller hvad? Hvad siger I? Nej, I behøver ikke svare. Men
Men Narcissus, han var ikke interesseret. Han var ligeglad med det der. Når der var en pige, der nærmede sig og ville se, om det, hvordan det var, og han så sød ud, og så var det som om, at det ikke bed på ham. Han forstod det ikke. Men Narcissus, han var optaget af, når mændene kom hjem fra jagt, og de viste deres bytte frem foran alle, og hvordan folk kiggede på jægerne. Deres beundringer og jægernes stolthed over en vellykket jagt. Og de så jægerne også, og de begyndte at tage Narcissus med på deres jagter. Og han lærte at jage, han fik en bue, og han fik del i deres op. Når man jager en hjort, så breder man sig ud, og så driver man den fremad, ikke også? Og så stiller man nogen foran på et udvalgt sted, så prøver man at få hjorten til at løbe derhen, og så bøft. Okay? Så Narcissus, han gik med jægerne. Og en dag, da Narcissus var blevet en ung knægt, så kom han gående igennem skoven. Mændene havde spredt sig ud. De kunne indimellem se hjorten løbe og springe foran dem. Der var det, hun så ham for første gang. Ja, hun stod skjult bag et træ faktisk, da han kom gående. Med det samme vidste hun, at det var hendes livs kærlighed. Aldrig havde hun set noget så smukt. Hun troede, det var løgn. Hun måtte have ham. Hun ville sige det til ham. Men hun kunne ikke. Hvorfor kunne hun ikke det? Hvad siger du? Fordi hun var... Hvad hed hun? Ekko. Ja! Det er Ekko. Og hun har mistet sin stemme, som du siger, fordi... Det var det hendes kæreste. Stop! Hun skulle hjælpe Zeus, som havde gang i nogle nymfer derude. Og så kom hende der Hera der. Hun kom ned for at hente ham hjem, fordi han var altså ikke kommet hjem til tiden, og nu kunne det være nok. Og så var det, at Ekko havde set Hera komme der rødglødende, og hun vidste, hvad Zeus havde gang i, og hun ville bare hjælpe Zeus, så hun snakkede lidt med Hera. Hørte, hvordan det gik derhjemme og sådan. Ja, om der var noget nyt fra Olympen og sådan. Og Hera, hun fortalte lidt, men hun kunne godt se, at det var et eller andet lusket ved det her. Og i mellemtiden, så smuttede Zeus hjem. Men da Hera ikke fandt Zeus dernede, kunne hun jo godt mærke, at der var noget galt. Og da hun forstod, at det var... Hvad? Hjælp! Hvad var det? Hjælp! Vi er ude i naturen! Ad! Overlever du? Han klarer den! Jeg tror, vi stopper i YouTube lige nu. Men Hera, hun gik ned, så fandt hun Ekko. Og hun tog fat i hende og sagde, så er det nok, Ekko. Du har sagt lidt for meget her. Og ved du hvad, nu er det slut med det der. Fra nu af kan du kun gentage det sidste af det, der bliver sagt. Kabum! Ekko ville protestere, men det kunne hun ikke. Så var Hera gået hjem til Zeus. Men nu så Ekko Narcissus i skoven. Hun ventede bare på, at han skulle sige noget. Ja, så kunne hun jo gentage det. Men Narcissus opdagede hende ikke. Hun stod skjult bag et træ, og han gik bare forbi, og hun kiggede efter ham. Men i tiden efter, så holdt hun øje med Narcissus. Hver gang han gik på jagt med mændene, så fulgte hun efter. Jamen sådan lidt på afstander.
ventede på, at han skulle sige noget. Men det var som om, at det aldrig ville ske, for hendes hjerte begyndte at bløde næsten, synes hun. Hun havde fundet på lange digte, hun ville have sagt, hvis hun kunne. Kærlighedsdigte om hvor vidunderligt og hvor storslået og hvor stor en kærlighed vi skulle dele med hinanden. Hvis bare. Og så en dag, så havde Narcissus, han havde fulgt en hjort. En stor, fed hjort med et stort gevir op ad nogle klipper og var kommet lidt væk fra de andre. Jamen, han mente, at de havde set ham gå efter hjorten, men var de gået en anden vej? Jeg kunne ikke se den nogen steder. Men pludselig var det bare ham. Og hjorten, den kunne han heller ikke se længere. Er der nogen her? Nej. Ja. Der råbte Ekko. Her! Og Narcissus, det var hvad? Hvor? Nej. Hvem er du? Du! Han talte. Sig nu noget. Sig nu noget ordentligt. Der er ikke nogen, og alligevel er det som om, at de er alle steder. Hvad er der med dig? Dig! Nu ved jeg, hvad de andre ville have gjort. Jeg prøver det. Så kom frem og elsk med mig. Ja! Elsk med mig. Mig. Jeg kunne løbe hen, kastede sig i favnen på nat. Men Narcissus bare og skrabede hende altså. Sådan en chance ville aldrig komme igen. Ekko trak sig tilbage til sin grotte. Hun satte sig ind. Hun var så tynget af sorg, at hun blev siddende der. Efterhånden fik sorgen hende til at gå i opløsning, og hun blev et med bjerget selv. Det er et træ. Oh my god. Hun var så tynget af sorg, så hun bestemte sig for kun at gentage det sidste af det sidste. Fra nu af. Så når man råber Møller, så svarer det øl. Man spørger, hvad er verdens værste firma? Så det er Irma. Har du lagt med til det? Min far Jamen bor i det... Irma. Hvad? Min far bor i Irma. Bror din far Irma. Ej, hvor er vi glade for at høre alt det som den lille sponsorat herovre. Jeg bor også Irma en gang med. Nå. Men Narcissus, han
blev ikke grimmere med tiden. Og pigerne blev ved med at prøve at gøre indtryk på ham, fordi at når man ser så godt ud, så skal man måske også være sød. Tænk, hvis man fandt en, der både så godt ud og var sød. Så de prøvede, og de prøvede at få ham med, og hørte om han ikke kunne tænke sig at gå en tur, og I ved, sådan, bragte ham gaver og lækker frugt og sådan noget, men han tog bare imod, og sagde nej tak til at gå ture, men når de kom med noget, så tog han imod det, men han passede sig selv, og han havde det der blik, der var ingen, der rigtig kunne se ham i øjnene, han så ligesom på et sted i panden, som om man ikke kunne få øjenkontakt med ham. Og en dag var der en pige, der havde gjort en ekstra indsats, for hun elskede ham virkelig. Så hun havde givet ham alt, hvad hun havde. Og alligevel, så afviste han hende. Først var hun ked af det, men så blev hun vred. Rasende. Og så sagde hun, Gid, du må elske dig selv lige så højt, som jeg har elsket dig. Det var der en, der hørte. Oppe på Olympen sad der en og hørte det her. Ved I, hvem det var? Det ved du. Det er nemlig rigtigt. Nemesis. Og hvem er Nemesis? Retfærdighedens Gud, ja. Godt sagt. Og ved du hvad? Hun holder øje med. Hvad er det, der får hende til at lytte? Hvad er det, der fanger hendes opmærksomhed? Det ved du. Ja, gengæld. Men for hvad? Hvad siger du? Kærlighed. Nej, kærlighed. Ja, jeg sagde kærlighed. Du sagde kærlighed. Fordi han elsker sig selv. Ja, okay. Det kan man godt sige. Ja, nej, men det er, jeg forstår godt, hvad jeg mener. Det er også lidt det, jeg fisker efter, men det er faktisk noget bestemt noget, og det er ikke sikkert, at I kender det her, men det hedder hybris. Har I hørt om det? Ja. Er der nogen, der ved, hvad hybris så er? Det betyder overmod. Hvis man begår overmod. Hvad vil det sige at begå overmod? Hvad vil det sige at være overmodig? Hvad? Jo, At det man ved tør mange ting. Hvad siger du? At man tør mange ting. Ja, men det er måske at være modig. Så ved jeg det ikke. Hvis man er overmodig. Gør nogle ting, man ikke burde have gjort. Ja, det kan man godt sige. Det kan man faktisk godt sige dig. Og man kan mere, end man kan. Ja, man tror, man kan mere, end man kan. Altså, er der nogen, der kan give et eksempel på overmod? Ja? Jeg tror, jeg kan hoppe 4 meter. Du tror, du kan hoppe 4 meter? Men jeg kan kun hoppe 2. Ja, okay. Jo, men overmod det vil også være, hvis du kravler op på noget, der er 4 meter højt, og siger, jeg kan springe 4 meter ned, uden at der sker mig noget med at kigge på mig. Eller, hallo med dig, jeg kan bunde den her vodka, mand. Uden der sker noget. Dør man jo. Så dør man jo, mand. Det er dumt. Nej, dør ikke. Nej, men det er, når man overskrider en grænse, som man måske ikke skulle have overskredet. Og det er det, Nemesis lytter efter. Og da hun hørte pigen sige ordene om Narcissus, der vidste hun, at hun skulle holde øje med ham fra nu af. Og hun fulgte ham. Men hun holdt afstand til ham. Der er det med Nemesis, at hun er usædvanligt tålmodig. Nemesis, hun venter, indtil tiden er inde, og så slår hun til. Men hvor det sker, det kan jeg ikke fortælle jer her, så nu skal I tage jeres stikunderlæg, så går vi herover. William, den her mand er ude på mig.
børn. Som, Jeg skal lige høre, er der nogen af jer, der har været i Grækenland? Ja. Okay. Så ved I også, hvor varmt der kan blive i Grækenland, ikke? Der bliver så varmt, så luften den står og ligesom flimrer, og ting bliver utydelige, og det er som om, at verden er ved at smelte, og man sidder selv og gisper under et træ. Det var sådan en dag, at Narcissus, han havde igen fulgt efter en hjort. Han vidste godt, de andre ikke var med den her gang. Han ville selv nedlægge den. Han havde fulgt den længe. Han havde tømt sin vanddunk for et stykke tid siden, og tørsten begyndte at melde sig. Han kom op, han skrænt op, og der var der en lille lysning, og han mente, at hjorten var løbet igennem, og da han fulgte efter ind i lysningen, så kom han til den fineste lille dam med det klareste vand. Han mærkede sin tørst. Han satte sig på bredden og skulle til at drikke. Da han så noget, der var smukkere end noget, han nogensinde havde set. Han var forelsket med det samme. Det her var hans livs kærlighed. Tænk, at der var noget så smukt dernede. Og det var som om, at de svarede ham og havde det på samme måde. Nemesis havde fanget Narcissus. Han kunne ikke længere flytte sig. Men det ville han heller ikke. For aldrig havde han set noget så smukt. Og det var som om, at det forstod ham. Jamen sådan helt på en eller anden mærkelig måde. Men så kom han i tanke om sin tørst. Han ville drikke og stak hænderne i vandet. Men så kom han til at udviske billedet. Undskyld. Jeg gør det igen, det lover jeg. Jeg vil altid være her for dig. For dig. Der opdagede han, at billedet efterlignede ham. Der indså han, at det var ham selv. Hvor mange procent vand er et menneske? Hvor mange procent vand er et menneske? 70. Ja, cirka 70. Plus minus lidt. Godt svaret. Men Narcissus, han sad her i den stegende sol og havde lovet aldrig at drikke mere. Nemesis holdt ham fast, og snart så var han kun 60% væske. Han stirrede på sin elskede og forstod, at det var ham selv. Han ville aldrig møde varmen. Da han havde rørt vandet, kunne han mærke kulden og ikke varmen møde ham. Snart var han kun 50%. Hans tanker begyndte at springe, og han kiggede på sig selv. Hans øjne blev tørre, og da der kun var 40%, så var det som om, at der kom en mælkehvid hinde over billedet. Og da han var 30%, mistede han gløden i øjnene. Så blev han 20%, og 10, og 5, og 2. Til sidst sad Narcissus som en tør skal på bredden. Nymferne samledes omkring ham. De så på den smukke yngling med
som de alle sammen havde været lidt forelskede i på et eller andet tidspunkt, der sad han tør. De samlede blomster og lagde i en ring udenom ham. Så fandt de deres instrumenter, og så begyndte de at synge. Spille. En af nymferne ville røre ham en sidste gang. Hun lagde hånden på hans hoved, men da hun rørte ham, så brasede han sammen. Han var blevet til støv. En vind kom og tog fat i støvet og hvirvlede det op. I store cirkler steg det op mod himlen. Deroppe spredte det sig i alle retninger og lagde sig over hele kloden. En anden vind kom og tog fat i noget af støvet og lagde det ud på dammen, og det blev ført ned ad bækken og ned fra bjerget og ud i verden. Da de fjernede hans tøj, røg det sidste støv ud på jorden, og det blev til næring for det, der kom til at vokse der sidenhen. Jeg ved ikke, nogle gange så kan jeg godt have fornemmelsen af, at jeg har et lille støvkorn i mig. En narcissus. Måske er det der lille punkt inde i mig, hvor overmodet melder sig. Hvor jeg kan mærke, stop, eller ups, der var jeg lidt for smart. Jeg ved ikke, om I har fornemmelsen af sådan et lille støvkorn i jer. Men måske stammer det herfra, hvis I har. Altså, hvorfor skal vi egentlig fortælle sådan nogle historier, der ender så sørgeligt som det her? Nej. Fordi livet er sørgeligt. Nå ja, men det kan godt være, I griner, men du har jo ret på en måde. Men kunne man ikke sige, at livet er også sørgeligt? Hvis man nu siger det på den måde, så er der jo mere end sorg, ikke også? For livet er jo ikke kun sørgeligt. Der er jo masser af historier, der ender godt. Og når man har fortalt dem, så siger man, at livet er også fedt. Livet er værd at leve. Giver det mening? Det her, det handler også om store følelser. Og noget af det, som Tegner har brugt meget af sit liv på, det har været at prøve at fastholde nogle store følelser. Noget, som gælder alle mennesker. Og det har han valgt og haft ufattelig stor evne til at vise os andre gennem sine statuer. Alle de statuer her repræsenterer en følelse, som er stor, og som vi har mulighed for at genkende i os selv, hvis vi giver os tid til at mærke dem. Og det er det, at jeg gerne vil give jer nu muligheden for at mærke nogle af de følelser, som Tegner har givet statuerne. Så faktisk så ender historien her på bredden, men der er nogle statuer heroppe, som jeg gerne vil have, I ser. Og det er på vejen over til den store statue, der står derovre bagved, hvor der er mange på, og der er ligesom sådan en bred klods. Så jeg vil godt bede jer nu om at gå den vej rundt, lige kigge på statuerne, og så mødes vi over foran den anden statue lige om lidt, og så får I en opgave der. Så I kan bare følge efter mig, så er vej.
en fotograf fra hver af de 3 klasser, der er. Altså en fra 5. og så 2 fra hver af de 6. klasse. Det skal faktisk være bag ved pigerne her. I skal sidde derinde, for der er lidt afstand. Vi skal bruge en dreng og 3 piger. Ja, dig. Tag rygsækken af. Og dig. Og dig. Ja, og dig. Så går I herover. Ja. Det er godt. Så pigerne står lige her. Og drengen, du står lige her. Vi skal lige lave en statue her. Okay? En statue af Narcissus. Okay? Så du er helt vildt smuk. Okay? Det kan du ikke gøre for. Nej, sådan er det bare. Men du står hier den vej. Den vej. Ja, du står ret. Pigerne står ligesom bag lidt. Du er rimelig okay kort. Okay? Okay? Og så har du vægten lidt over på det ben, det forreste ben. Sådan der nemlig. Godt, stå til. Okay, og piger, I er jo herhen, ikke også? Så kom her tættere på. Og så lige, hvis du går på knæ her. Ja. Og I går på knæ bagved. Nej, du går på knæ bagved her, og du bliver stående bagved. Ikke også? Og du er lidt højere oppe. Ja, sådan lidt. Og så tager du hænderne den vej, sådan der. Og så kigger væk. Ja, hænderne op ad lommen. Strid med fingrene, så der, så hvor du peger på ham. Ja. Og så kigger du væk, og det gør du også. Hænderne op mod Narcissus. Ja, der. Og så tager hånden her, herop, her, sådan der. Ja, og du står der, og I kigger alle sammen den. Pigerne kigger til venstre. Ja, smertefuldt, okay? Og så en lille smule, ja, sådan der. Kan du bøje lidt i kroppen den vej der? Sådan der, ja, sådan. Ja, okay? Så du er helt kold og kigger den vej. Ja, sådan, kold. Ja, sådan, godt, ja. Og piger, meget smertefuldt, kig væk. Frys! Tag et billede. Hej, billedet. Hej det. Hej det. Godt, tusind tak. Yay!